Ja, min holdning er, at der er ligestilling i danske virksomheder. At der er lige så gode muligheder for kvinder, som der er for mænd. Og det er jo det, det drejer sig om. Problemet for de mange, der gerne vil have flere kvinder i topledelse, er, at kvinderne selv vælger det fra. Der er en berømt kanadisk kvindepsykolog, som hedder Susan Pinker, som har beskrevet det både i bøger og foredrag rundt omkring, hvor hun siger, at mænd, der er biologiske forskelle, store biologiske forskelle på mænd og kvinder. Og vi ved, at ligegyldigt hvad vi gør, de små børn, de små piger rækker ud efter dukken, og mændene rækker ud efter den der bil, der kan køre på gulvet. Og sådan er det. Og så siger hun, og senere hen i livet har vi set, hvordan det er, at mændene, de er villige til at sætte alt på et bræt for at få karriere, og de går virkelig målrettet efter det. Det er derfor, vi finder mændene på samfundets top og i samfundets bund. Kvinderne er et andet sted, hvor de hellere vil være, nemlig i midten. Kvinder vil meget hellere have, at de har en mere holistisk livskvalitetsbegreb. De vil gerne være noget for deres familie. De vil gerne være noget for deres veninder. De vil gerne være noget for sig selv. Og de vil ikke ofre alt i livet for at nå en topstilling. Og derfor er der mange kvinder, som er meget glade for at være mellemledere. Det vil sige, at hvor de har en 6, 8, 10 mennesker under sig som laboratorieledere, eller afdelingsledere, eller regnskabschefer. Men de er ikke, har ikke lyst til at gå den sidste meter og tage topstillingen, fordi der slipper du din faglighed. Og de fleste kvinder, og jeg har interviewet mange til lederstillinger, de vil helst kun være ledere, hvis de også er fagligt dygtigere end dem, du leder. Og det kan du altså ikke være, hvis du er administrerende direktør. Der er dit eneste råmateriale, det er andre mennesker, og dine evner er at skabe resultater gennem dem. Der kan du ikke læne dig op af et fagligt ballast, som gør, at du er bedre, end de er. Men det er ved at ændre sig, fordi de kvinder, der i dag er i 40'erne og 50'erne, de hører til den generation, der var veluddannede, og når de fik det første barn, så slog de ligesom op i banen og sagde, det var så det. Så er de blevet hjemme nogle år, til børnene er blevet gamle nok, og så vil de gerne tilbage på arbejdsmarkedet. Men man kommer ikke tilbage og bliver administrerende direktør. Så bliver man konsulent, eller man bliver rådgiver, eller man bliver måske selvstændig i en lille forretning, eller man kan blive afdelingsleder eller funktionschef igen. Men der kommer jo en ny generation frem, og jeg har en del kontakt med universitetsungdommen, fordi jeg underviser der. Og det er jo kvinder, som vil have en fuld karriere og et fuldt familieliv, og de vælger mænd efter det. Så de vælger jo altså ofte sådan nogle lidt bløde mænd, der er villige til at skifte fiskestangen ud med nilfisken, og som er ikke bare blege for at hente børnene og lave mad og købe ind, og som måske har et halvdagsjob og arbejder hjemme ved computeren, og som har det fint med det. Og så er det kvinden, der har bukserne på, og det er hende, der bliver administrerende direktør. Og der vil vi få et nyt socialt mønster, at det ikke mere er kønsbestemt, hvem der er familiens fører, men det bliver det er et spørgsmål om karakter og kompetencer. Og vi vil se lige så mange familier i fremtiden, hvor det er kvinden, der tjener de fleste penge, og er den, der har bukserne på, og det er manden, der har en lidt mere tilbagetrukket stilling. Og det er en befrielse for mange mænd, fordi det har også været socialt hårdt, hvis man er gift med en karakterstærk og superintelligent kvinde, at man af samfundet bliver skubbet ind til ligesom at være hendes chef, og hun skal være et skridt tilbage, fordi at det er manden, der er husets herre. Sådan er det ikke mere. Og nu sidder kvinden jo også som en edderkop i samtalekøkkenet og bestemmer alt, hvad der skal ske. Ikke? Og gør hun i virkeligheden for meget af det? Jamen, det afhænger af den modstand. Man kan ikke bebrejde kvinderne, at de er blevet stærke. Man kan kun bebrejde en generation af mænd, at de er blevet for svage. For der er mange mænd, der er gået tilbage og gør alt, hvad de kan, og ligger på knæ for at gøre de her kvinder tilpas. Og de her kvinder vil sgu gerne have noget modstand, fordi så bliver de erotisk vagt mere, end at de altid har sådan en æggemad, der gør, hvad de siger. Og det er der en generation af mænd, der ikke rigtig har forstået. Men er det ikke også fordi, at kvinder jo som udgangspunkt er svære at blive kloge på? De siger et, og mener måske noget andet, og der er nogen, der forstår det spil, og der er rigtig mange, der ikke forstår det. Må man jo sådan være. Vi er jo forskellige, og det, sådan er det jo. Det ved vi alle sammen, at kvinder er mærkelige. Altså, jeg har også tit været udsat for,
at min kone kommer grædende hjem et eller andet, hvor hun har været onde ved hende, eller hun har haft en anden konfrontation, og har et problem, hun ikke kan løse. Og så sætter jeg mig over og siger, nu skal du høre her, altså, jeg ser det sådan og sådan og sådan, og jeg vil råde dig til at gøre det. Så bliver hun rasende på mig og råber og skriger, og siger, du skal ikke løse mine problemer, jeg vil bare gerne have, at du lægger armen omkring mig og siger, at det er synd for mig. Men det er fordi, hun har sådan en italiensk temperament, det kommer ud med det samme. Men der er mange kvinder, der ikke engang vil sige det, eller kan formulere det, de sidder bare og bliver sure over, at manden kommer med et godt råd. Og så har man problemet, ikke? Så jeg har vendet mig til, at man kan gøre og sige noget, der bliver modtaget fuldstændig i en anden ånd, end det, hvor det er blevet afgivet. Og det er jo det, der er det svære, men også fascinerende med at have med kvinder at gøre, at der er jo aldrig et roligt øjeblik. men hvad vil dit bedste råd være til andre mænd? Altså, hvad er det, man skal... Hvad de skal gøre op med sig selv, om de vil have en rolle som mand, eller de bare er skaffedyr. Og, altså, man bliver nødt til at sætte sig sine grænser og vide, hvornår det bliver overskredet. For ellers, hvis ikke man har nogen, så kommer man i vanskeligheder. Fordi kvinder har en tendens til, at de starter med at vil have manden som elsker, og så bliver han kæreste, så bliver han ægte mand, så bliver han ven, og til sidst bliver han veninde. Og jeg har jo altså set mænd, der har været den der cyklus igennem, at det sidste så træsker de med kvinderne rundt i magasin og bruger 2 timer på at se et par sko til en, hvor hun viser ham det ene efter det andet, og han skal stå og sige, det synes jeg er en god idé, det synes jeg er en dårlig idé. Og hvis ikke han har samme smag som hende, så får han jo tæsk og skælde ud, ikke? Og så er man jo endt med at blive en goble. Og der må manden jo sige til en, jeg gider fandme da ikke rundt med dig 2 timer i magasin, jeg sætter mig ned på Hvids Vinstue og får en øl, og så finder jeg på noget andet i mellemtiden. Så ses vi på Kongens Nytorv 3:00, nu er 1:00. Færdig, tak for i dag. Det gør jeg. Jeg går, når jeg er ude at rejse med min kone, går jeg altså absolut ikke med inden i rundt på omkring på store magasiner og den slags ting. Så får hun, så aftaler vi mødes senere til frokost eller noget andet, og så laver jeg det, jeg skal, og hun laver det, hun skal. Men hvorfor er der mange mænd, der ikke forstår det samme? Det er jo helt oplagt, når du fortæller det, men hvorfor er der mange mænd, der ikke har forstået, at det er sådan, kvinden jo egentlig gerne vil have det selv også? Jamen, det er jo fordi, de er blevet sådan nogle pleasere, at de har tabt deres gamle manderoller, de kan ikke finde en ny. Man kan jo godt både være en stor støtte for sin kone på 1000 områder, og være en elsker og kæreste og ven, uden at man behøver komme ind i veninderollen. Så man skal, hvis ikke man har nogen nej-grænser, så ender man der jo. Så der må man jo godt tage sig sammen og sige, gider jeg det her, eller gider jeg ikke? Og hvis man samtidig så lige har hentet børnene og måske lavet mad og købt ind, og man så skal en tur i magasin eller IKEA, så synes jeg nok, man må have lov at sige, det gør jeg altså. Jeg går ud og spiller tennis 2 timer. Du må selv købe dine sko. Så det er i virkeligheden den der veninderolle, man skal undgå? Det er der, at det er den lige vej til fortabelsen. Det er det inderste af Dantes helvede. Og det er der, kvinderne skubber dem hen, fordi kvinderne vil gerne have, at de også skal kunne tale om mode og veninder og alt det sludder, som de interesserer sig for med mænd. Og der bliver man altså nødt til at melde af og sige, det gør jeg ikke. De skal være der for at løse rigtige problemer, når hun er ked af det, når hun har et ægte problem, eller måske nogle karrierevalg og den slags ting. Der skal man selvfølgelig støtte hinanden alt, hvad man kan. Men alle de der små, trivielle kvindeting, der må man altså melde sig ud. Medmindre man er tiltrukket af det, der er også mænd, der dyrker deres indre kvinde ved at gøre det, og det må de jo så leve ud. Men den har jeg aldrig ikke haft. Men det må være op til den enkelte. Men der må man tænke sig om og sige, hvor er mine nejgrænser henne? Og hvor ser du så, at familierne kan bevæge sig hen her i de kommende par årtier? Altså fra, at det var manden, der var overhovedet, til det nu måske i mange familier er kvinden, der overhovedet, manden er trukket tilbage. Kommer der en balance, der er mere fornuftig i fremtiden? Eller bliver det bare endnu mere ekstremt, at kvinderne vil have mere magt, både på i jobs, men også privat? Kvinderne får den magt, de vil have, og mændene får den magt, de vil have. Men det kommer mere til at handle om personer, end det er til at handle om køn. Og det får ikke nogen gang på jorden at skubbe kvinder ind i bestyrelser og den slags ting, hvis ikke de har en direktørkarriere inden. Og det vil ende med, tror jeg, at du får et harmonisk mønster, hvor det er de stærkeste, der overlever.
hvad enten det er mænd eller kvinder. Og det er jo den ultimative ligestilling. Og der vil du se, at de bedste direktører for virksomhederne er bliver de mest kompetente. Og hvis det er en kvinde, så er det en kvinde, og hvis det er en mand, så er det en mand. Sådan bliver det også i familierne. Og jeg tror også, at vi får en generation af mænd, som vinder noget af det tabte tilbage, og som også forstår, at der er en livskvalitet ved at have en identitet som mand. At man behøver ikke undskylde sig selv, fordi at man tilfældigvis er født som mand. Ikke? Men man kan jo se, at det er jo ikke kvinderne, der kommer til at bestemme det. Det må mændene selv gøre. Fordi i dag er det jo sådan, at hvis drenge opfører sig som drenge, så bliver de jo slæbt til lægen og får en ADHD-diagnose. Og så får de næske lyserøde legoklodser til at trøste sig med, ikke? Og så bliver de sat hjem og sidder ned og tisse, fordi de ikke skal grise ved at stå op og tisse som andre rigtige mænd. Og det er jo en forfærdelig udvikling, som nu i Sverige er blevet til, at man ikke må sige han og hun, men det bliver sådan noget højt noget, ikke? Og så er man jo ude i den helt vilde fase. Og hvis mænd ikke kan stille sig op og sige nej til det, så har de heller ikke fortjent andet.